som er banket ned her, hva? Min lille dagligstue. Ja, egentlig ved I hvad? Egentlig så skulle jeg slet ikke være kommet i aften, men så synes Karin og de søde drenge bagved, at jeg alligevel skulle kigge forbi her til festen, ikke? Men jeg ved ikke. Kender I ikke det der med, at man bare ikke orker at gå i byen, men ens hår sidder for godt til at blive hjemme? Det må du da vide alt om, lille skat. Hvad? Ja. Nej, hvad det? Har du ikke også lige fået en ny skjorte? Ja, ja. Hvorfor du så ikke taget den på? Min mand Holger, han har også taget på. Men det sted skal det jo sætte sig, når han aldrig tager på mig. Til gengæld så tager det på pigerne, at jeg skal være med i den næste Vild med Dans. Jamen de er ved at dø af jalousi. Så Gitte, hun har fået tatoveret sådan en mørkerød rose på sit venstre bryst. Men så var hun sur, for den skulle have været langstilket. Det bliver den med tiden, veninde. Det bliver den. Forstod du den, lille far? Nå, det var godt, lille skat, ja. Ja, de sad ellers godt i det. De sad virkelig godt i det. Lige indtil firmaet krakkede. Vi må skære ned på alt, sagde hendes mand. Hvis du kunne lære at lave mad, så kunne vi fyre kokken. Ja, sagde Gitte. Og hvis du kunne lære at få andet op at stå end firmaet, så kunne vi fyre chaufføren. ja. Ja. Nej, jeg har ellers lige været i Østrig. Ja, det var jo Holger, der syntes, at vi skulle fejre vores guldbryllup nede i de andres alber. Ja, så jeg tog jo med sådan mere for at glemme, og det gjorde jeg. Jeg glemte kufferten i toget, ja. Og på hotellet glemte jeg, at jeg var gift. Nå, han hed Anton. Anton Austidol. Nå, der har du også været, hvad kan jeg høre? Ja, ham var der knald i, ikke? Nej. Så en nat, så kommer jeg tilbage på værelset der, så lå Holger vågen. Rigmor, sagde han, hvor mange mænd har du egentlig kendt før mig? Nej, undskyld, det skulle jeg vist ikke have spurgt om. Nå, så gik der en time, så skubbede han til mig. Er du stadigvæk sur, Rigmor? Hold nu kæft, Holger, jeg tæller! ja, nej. Jeg glemmer aldrig mit første bal. Piger, kan I huske jeres første bal? Ja, det var ikke ret mange, hva'? Nå, nej, altså til mit første bal, så sagde min far til mig, at hvis de unge mænd blev nærgående og ville kysse mig, så skulle jeg bare råbe kirsebær. Og hvis de ville tage mig på babserne, så skulle jeg bare råbe melon. Og hvis de nåede ned efter banan. Der gik ikke en time, så skreg jeg, frugtsalat, frugtsalat. Du er lidt sulten efter lidt frugtsalat, hva' lille far? Ja, du er ligesom på vej hjem i toget der, ikke? Så sad jeg jo og læste. Ja, hvad læser du, spurgte Holger? Jeg er faglitteratur. Det er sådan noget med mænd og kvinder og seksualpolitik og alt sådan noget. Nå, hvad står der? Ja, der står, at mandens største formåen er, når han er mellem 18 og 22 år. Nå, sagde Holger, så har jeg spildt de 4 bedste år af mit liv. På mig selv. og så sov han igen. Ej, siden var der sådan en nydelig ung mand fra Assens. Han lignede fuldstændig dig dernede. Ja, det er en lille skat, ja. Det lyder ellers spændende, det du læser det her. Står der mere? Ja, der står, at den tyske mand er den mest grundige. Altså med hensyn til kærlighed og sådan noget, ikke? Den tyske mand er den mest grundige. Men den spanske mand er den mest fyrige. Ja, og forresten så hedder jeg Rigmor. Hvad hedder du? Så tænkte Fynboen så lidt op, så sagde han, ja, jeg her. Wolfgang! Gonzales! Men det blev alligevel ikke til noget, fordi han var typisk Fynbo. Skal vi nu ikke lige vente og se? Ved I hvad, piger? Jeg har en veninde, der lige blev gift med en Fynbo, og hun er stadigvæk jomfru. Ja, jo, det er rigtigt nok. Jo, for i en hel måned har manden hver dag sagt, i morgen begynder vi. Han er håndværker.
Jeg må altså også skynde mig hjem, fordi hvad? Holger, han har fødselsdag. Ja, nej, det skal I lige høre. Holger, han har fødselsdag. Han bliver 75 år i dag. Ja. Ved I hvad? Så sagde jeg også til ham, Holger, nu bliver du 75 år gammel. Og i dagens anledning, så skulle du have to gaver. En god og en mindre god. Hvad vil du have først? Den gode, sagde han, den gode. Ved du hvad, Holger? Jeg har købt en striber til dig. Ja, sagde han, ja. Hvad er så den mindre gode gave? Hun er på din egen alder. Tillykke til Holger. Tak for nu. Fortsat god fest. Jeg hilser.